Hej og velkommen til den her video her fra mig og Magnus kanal. I dag spiller vi noget CSGO, så lad os bare komme ind i spillet. Så må vi prøve at se hvad der sker. Sådan der. Okay, så er vi tilbage igen. Og så starter vi. Oj, her er det. This is what we have been working for. Det var bare en teknik og en smoke. Jeg kan den 52. Det er en 52. It is time now, my brothers. Ja, her. Ja, den anden står der. Jeg skal Jeg lige reloade. skyde på ham. Ja, men jeg skulle reloade. Ja. Siger det bare, du har 6 HP. No shit. Men han er også... Counter-terrorists win. Ja, okay. Fuck, jeg er hundemand. Vi sejler lidt. På kokain. We must work together. Jeg smutter. Nej, jeg kan så bare Found the guy. så. Throw his bomb. Bare op. Det. Fuck, der var en flash. Hold da kæft. Det... Fuck dig. Rum. Jeg er ingen der om her. Ja, jeg har en idé. Au! Det er seriøst din egen skyld. Jeg tror han står der. Ja. Han skulle løbe. Han er om bagved den her, jeg kan høre ham. Jeg planter bare på ugen. I planted. Terrorists win. Nice. Bomb has been planted. Tog han op eller hvad? Nej, jeg så vidt, hvor den var. Ja, du nakker ham. Mm. Det var bare, jeg kunne køre din skud. Så... No shit, jeg er en supervisor. Come on, let's go. Ja, jeg slår mig af. Nej, jeg giver ej, din fucking racistiske pædofil. Throw in the first man. Jeg er ikke racistisk, jeg er bare pædofil. Same shit. Jeg synes nok, jeg hørte et eller andet. Spurgt, din fucking racist. Hvad fuck er det? Han har... Terrorists win. We Der er en cannot be epic. killed. Giv mig. Hvad er den der? Ja, tak. Okay, det er droppen. Epic. Det er ikke... Er det nu? Okay. Move it. Nu skal jeg vise de her massive pædofiler, hvordan man gør. Grenade out. Fuck, hvad er det? Det var mig. Nu skal jeg ikke en levende fuck. Droppen hedder bag den der. Terrorists win. I fear no man. Han... Nej, okay. Jeg tror, det var det sådan. Bitch. Det var shit, I rather be famous instead. He devil. Let's go, my brothers. She will see Bebble. Er det ikke sådan sang der? Det ved jeg sgu ikke noget om. Molotov. Der var ikke. Nøj. Jeg vidste ikke, hvor de var. Der stod en bag ved den der kasse, simpelthen. Ja, Der fik jeg selvfølgelig fik alt for langt op. ja, jeg må sige. Det er ikke en rar følelse. Nej, det er det ikke. Let's go, my brothers. Jeg prøver at løbe B-side. Nej, A-side, er det ikke det den hedder? Jo. Tror jeg. Fire. Begge er på mig, jeg står bare Ja, lidt ja, for lige det præcis. her, kan blande. Smoke. Planted. Bomb has been planted. I'm throwing a grenade.
missile. Han kommer på dig nu, han kommer derfra. Han går ind derfra. Vi er Han har en AVG. Han diffuser! Skynd dig! Grenade! Det var bare det fake diffuse. Hvor er han? Den ligger inde i bomben i hjørnet. Terrorists win. Færdig. You will all die. Yay! Please, please. Bruh. Det er faktisk lidt tekniske problemer. Meget. Guys, I tell you, we kill them all. Guys, I told you, we kill them all. Jans, ved man kaster bare en molo heroppe, og så kaster man en flash sådan. Flash, ja. Ej, det gør mig. Nej, så har han noget forkert AWP. Ja. Træls. Okay, så skal der sgu bare spenderes. Jeg har ikke noget at spendere. Det har jeg heller ikke. Det er et problem. Guys down. Flash, ja. Throw a flashbang. Flash på, han har en AWP. Der står 5-3, jeg tror godt vi kan vinde den her. Du er også de bedste sammen. Sige til jer i hvert fald. Ja. Let's move out. Jeg stiller mig heroppe. Ikke en nævne, fuck. Go, go, go. Vi kommer her. Og vende. Så. Nice. Hvad? Jeg rammer ham 4 gange, men Desert Eagle dør man sgu da. Kan hun ikke? Det vil jeg sige. Kan du ikke stå i peak? Kan du ikke stå dernede i peak, og så stille jeg mig op? Jo. Vi går op. Yep. Hvor er det? Ja, shit. Jeg ved ikke, hvor han var. Jeg har ramt en for en del. Nice. Counter-terrorists win. Now we're getting Vi tager vi den her. Ja. Fucking racistisk pædofil. Come on, chop, chop. Grenade. Ej, hvor sygt. Sådan virkelig. Jeg tror, bro, har du en smuk? Ja. Må jeg lige få den? Kan jeg ikke lige droppe den? Tak. Jeg skal lige prøve noget sygt. Kan man egentlig godt plante noget heroppe? Nej. Throwing smoke. Hvis du man smukker der. Yes. Så kan du nærmest stå sådan her. Så kan du stå sådan her nærmest. Uden at Vi kommer efter mig. Det er en. Nice. De har på. Nej, der er en Gali. En Gali. Den anden er ude på side, by the way.
Throwing flashbang. Counter-terrorists win. Easy peasy lemon squeezy. Den er faktisk okay, den her Gali. Du er slet speciel. Ja, det var det. Jeg går for et showskill. Let's go. Laying down smoke. Det er svært, at bare gå ind i en kaste en smuk, og så bare gå ind og svinge med din kniv. Fordi så hvis de løber igennem. Nice. Sygt, i sygt sted at stå. Det må man nok sige. Deploying flashbang. Throwing fire. Du har bomben jo, så skal du... Throwing fire. Ja. Counter-terrorists win. Det var sgu ikke. Yeah. Må jeg egentlig gerne føre den der? Nej. Okay. Go, go, go. Nå. Smoke. Hvor er de? Han står lige der. Hvad? Jeg står ikke bare nu. Terrorists win. Der er et eller andet fysik. Han gakker shit på mig i røvhullet, altså det er ikke rart. Ja, jeg tror vi vinder. Køb for den LG. Move. Ja, det er Hvad mener du? Jeg laver ikke noget. på. Flashbang. Ja, begge ved dig. Det ved jeg ikke. Der er en. Der er ikke en længere. Nice. Nej, begge er ikke ved mig. Jo, det er det. Counter-terrorists win. Champion. Job done there, son. Der kommer sovsen. Ja, jamen det var den video. Den video. Tusind tak fordi I så med. Og det betyder alt, hvis I vil skrive, om vi kunne gøre noget bedre. Og Giv en kommentar. Like, subscribe, alt det der lort der. ja. Ses i næste video forhåbentlig. Hej. Hej.